Velkommen til Radio Jazz. Welcome to Radio Jazz Copenhagen. Så lød gongongen til denne udgave af Nyt om Jazzscenen. God aften og rigtig hjertelig velkommen. Jeg hedder Christian Rude Nielsen, og jeg har stafetten frem til klokken. Den er 24, og ude i teknikken, jamen der sidder Søren Trane og passer knapperne der. Og det er jo en rigtig efterårsudgave, forstået på den måde, at mange af vores gæster, de er i Sverige og i sommerhuset og alt muligt andet, fordi mange familier, de er jo hjemme med børnebørn og børn og oldebørn og alt muligt, så de kan ikke tage ud og spille, og så benytter de selvfølgelig chancen til selv at afvikle noget ferie. Så denne udgave vil stå lidt i efterårets tegn, både ved hjælp af den musik, vi skal spille, men alligevel, ja, der bliver masser af god musik og gode indslag. Det tør jeg godt love. Og jeg kan lige sige, at nu om lidt, så hilser vi på en fantastisk dansk komponist og sangerinde, der hedder Vivi Grøn. Hun er min medvært her i aften, og hun er her med og fortæller om alt det spændende, hun har gang i. Hun har været her før, og det nu er hun her altså igen. Vi skal hilse på Vivi Grøn om lidt. Så kl. 21.40, så skal vi høre om en ny jazzklub, der starter her i København. Københavns Jazzklub. Det viser sig jo, at masser af mennesker er nødt til at tage ud af byen for at høre swingmusik og traditionel jazz og den slags. Så der er nogle ildsjæle, der har sparket en klub i gang. Den starter i Boldens Gård den 22. oktober. Fire orkester medvirker til en jam session. Det vender jeg tilbage til 21.40. Så skal vi selvfølgelig høre lidt nye plader indimellem og lidt efterårssange. Det vil der komme lidt af indimellem. Og så har vi genudsendelse kl. 22.20 med Daimi og Bent Hostrup, der var her for nylig med deres nye CD. Så det lytter vi på igen, og så kl. 22.45 til 00, ja, så skal vi se på den slags CD'er, som jeg har taget med i aften. Der bliver masser at lytte på. Nu nævner jeg bare i fling. Jeg nævner for eksempel Francis Poulenc, Dinah Washington, David Sanborn, Mette Juul, og sådan kunne jeg blive ved længe. Der er masser at tage fat i, men lad os få efteråret i gang. Det gør vi selvfølgelig med klassikeren over alle klassikere. Her kommer nemlig Cannonball Adderley, Miles Davis, Hank Jones, Sam Jones og Art Blakey i en indspilning fra 58. Her kommer Autumn Leaves. God aften og velkommen. Thank you.
Thank you.
stille og roligt er Hank Jones ved at finde ud af, at der ikke er flere tangenter på det flygel. Så han må til at slutte den af. Her fik vi altså Autumn Leaves med Cannonball Adderley og Company. Og Vivi, velkommen til. Mange tak skal du have. Hvad siger du til sådan et nummer der? Er det ikke dejligt? Jeg synes, det var så skønt at høre. Cannonball Adderley. Du synger jo selv det nummer en gang imellem, ude med din, når du er ude og optræder med det der Jazz and Cocktails. Er det ikke rigtigt? Vi har en masse forskellige standards. Ja. Og der er det en af favoritterne. Mm. Men vi skal tale noget om, hvad du laver, og din musik, og hvad du kan lide. Og du har blandt andet meget med børn at gøre, ikke mindst. Ja, det er jo sådan, at jeg underviser næsten hver eneste dag. Ja. Og har rytmicenter, har jo huset fuld af musikglade børn. Mm. Og der underviser jeg i sang og i kor, og det er det, jeg vil lave lige nu. Ja. Nogle flere korsatser til dem. Mm. Vi skal blandt andet synge en jul eller lave en julekoncert her i december, og vi skal også synge hen i Vesterbro svømmehal på Nobeldagen. Og det er den 10. december, hvor jeg er ved at lave noget nyt musik til det. Men det er ikke sådan, at de ligger nede i bassinet med noderne, vel? Det er ikke nede i bassinet. Nej. Men det er simpelthen, fordi for alle dem, der svømmer, så er der bare musik op fra balkonen. Svømme i takt. Så er der. Der er ved at lave noget Christmas music. Ja. Det er jo altid svært, når der er mange i bassinet. Folk skal holde takten jo, for ellers så ryger de ind i hinanden. Ja. Men det lyder da spændende. Vi får se. Ja. Jeg synes nu bare, det var derfor, jeg lige talte om det med børn. Har du lyst til lige at bruge 1,5 minut sammen med os og lige høre Marken og meget? Ej, det vil jeg rigtig gerne. For det er nemlig med nogen, du kender. Du har jo også spillet med Benita Hostrup. Ja. Og så har vi Christina von Bülow, Hugo Rasmussen og Fussi. Og så har vi 4. og 6. og 7. klasse fra Sankt Anne i gymnasium. De små synger. Ja. Skal vi ikke lige høre Marken og meget? Det vil være skønt. Magner meget, Sankt Anne i gymnasiums piger, Hugo Rasmussen, Fussi, Benita Hostrup og Christina von Bülow. Og Magner meget blev også sunget i tv-serien 1864. Der var bare det ved det, at den blev først skrevet cirka 20 år efter den krig, den foregik. Så det var sådan en lille fejl. Vivi, nu skal vi høre noget om, hvad du har præsteret her i den senere tid. For vi skal selvfølgelig også høre dig synge og spille og alt muligt andet. Du har jo været med i, hvor mange år efterhånden? Altså, musik har jo altid fanget mig, kan man sige, og optaget min tid, fra jeg var barn, ikke? Men, jeg må sige, fra jeg var 11 år, begyndte jeg nok virkelig at vælge det, ud over alle de andre fritidsinteresser, ikke? Hvor jeg begyndte at gå i band, eller komme ned i et band og synge i et band, hvor jeg begyndte at spille klaver, hvor jeg begyndte at
gå til kor og så videre. Så, og kommer oprindeligt altså, fra Hirtshals? Jeg kommer oprindeligt fra Hirtshals, ja, og er så flyttet med til altså, Hjørring Musikskole, ikke Hjørring Gymnasium, og så ind på Nordjysk Musikkonservatorium. Ja, det er der, du lige efter, lige efter min studentereksamen. Ja. Og der er jeg altså så uddannet på den der AM-linje, almen musikpædagogisk linje. Ja, ja. Og det vil sige, at så har jeg jo nyt den musiklæreruddannelse ved det, at jeg så kan undervise og leve af at undervise. Ja, den har man så kunne bruge bredt i mange år. Ja. Ja, også fordi det både er, den beskæftiger sig med både klassisk musik, med folkemusik og med jazzmusik. Det var der, jeg begyndte at spille jazz, da jeg var en 24 år eller sådan. Men senere har jeg så flyttet til København og taget en sangeruddannelse. Så... Men, så man skal ikke skyde nogen i skoene, er det rent faglige, det har du ikke på plads, for det må jeg sige, det har du. Altså, jeg har i hvert fald brugt meget tid på det. Ja. Det må man sige. Ja. Og har mødt mange spændende kunstnere og artister. Men vi skal høre noget af det, du selv laver. Ja, jeg vil meget gerne spille et nummer, der hedder River fra... det udgav du for... Hvornår var det? Det var i 2012, og den hedder, CD'en hedder Gratitude Toward the Clouds. Ja, hvem spiller du med der? Og der spiller jeg, det er skrevet, musikken er skrevet for vokalstemme, børnekor og harpe og slagtøj. Og det er Benita Hostrup, der er på slagtøj, og det er Tine Rehling på harpe. Og så er der et lille kor, må jeg sige, fra Rytmisk Center. Lad os høre det. Ja. Her kommer altså River. River. Thank you.
ripples, others break. Everyone's unique and special, and this river wonder lake, like summer morning stars, they'll fade away. Out here between the still feel so blue. The love is everlasting, still floating back to you. Love is everlasting, still floating back to you. Her et eksempel på en nyere ting fra Vivi Grøn, hvor vi bestemt fik en rigtig god indføring i nogle af de mange ting, som du jo arbejder med. Børn, arrangementer, tekster, men ikke helt selv. Du har ikke skrevet det helt. Det er jo noget, du har en samarbejdspartner på teksterne, ikke? Jo, jeg har heldigvis mødt en meget dygtig lyriker. Det er Claus Caprani. Ja. Og hvis ikke jeg sådan helt kan få den til at passe, så er han meget behjælpelig og retter fejl og sådan noget, hvis der er noget. Ja, så dygtig er jeg simpelthen ikke til engelsk. Så det. Og I har jo så også været ude i at lave ting med lysshow og billeder, og har jeg i hvert fald set. Ja, det er jo en mere billedskabende musik, den her, og sådan eventyrligheden, den kan jo fremhæves ved billeder fra naturen. Ja. For naturens mirakler. Så det har jeg forsøgt nogle gange, men altså, det er ret krævende. Det kræver et kæmpe teknisk udstyr at få det på plads. Ikke? Men der er dog sket, jeg har da set dig i, var det i prøvehallen, jeg så en gang i, du lavede noget med billeder og sådan noget. Og så ved jeg også andre steder, I har lavet lidt forskelligt. For det så er I jo også ude med det uden billeder. I har da lavet, var det ikke dig og Helle, jeg så ude på, var det på Nørrebro? Eller var jo, jeg har prøvet lidt forskellige ting, og det synes jeg, ja det har vi, ja. Med Benita Helle Jo, ja. Og også med Maj-Britt Kramer på Flyl, ja. Og der har vi valgt enkelheden i stedet for. Ja. Og det er selvfølgelig noget, du gerne vil lave lidt mere af, hvis ellers bare der er plads og rum og det hele derude. Mm-hmm. Så det. Et eksempel mere på noget musik fra Vivi Grøn, som nu er vores første gæst i aften, og også den sidste i øvrigt, fordi vi har ikke flere, men vi har en masse optaget. Hvad er det, vi skal høre, Vivi? Vi skal høre Shimmering Light, ja. Og det er sådan en solnedgangsstemning, man godt kan forestille sig. Ja, for du lavede jo en plade, var det i 2000, og det har vi liggende her i 2009. Det var netop 2009, ja. Det var Mornings by the Sea. Mornings by the Sea. Ja. Og den hvem havde du med der? Altså på Shimmering Light, der spiller Christian Asmussen flyle, og det er Andreas Hatholz på kontrabas, Jakob Hatholz på
trommer, og så er der en saxofonist med, Anders, tenor, ja. Andersen. Undskyld, jeg siger tenor. Ja. Thor Andersen hedder Thor han Andersen. Nok. Yes, og det hedder Shimmering Light. Ja, og den har du selv skrevet? Yes. Her kommer den. Drifting clouds upon the sky, like memories passing by. And high above, there's a place for us to find a spurs delight. Coloring our dreams.
lyssnade på Radio Jazz. Shimmering Light fra albumet Mornings by the Sea, fortolket her af Vivi Grøn og Ensemble. Men udover at sidde og pusse med dine egne ting, så er det klart, så har du selvfølgelig også noget, du selv lytter til. Det gør vi alle. Og nu, som jeg lige fortalte dig, mens musikken spillede, her skal vi nu høre et navn, som vi faktisk nok, desværre nok snart skal sige farvel til. Jo, fordi Joni Mitchell, hun ligger jo med hjerneblødning, og de kan ikke kommunikere med hende rigtigt, og det er noget værd trist noget jo. Men hvorfor skal vi høre den? Det er At Last. Ej, jeg synes, Joni Mitchell er en fantastisk sangskriver, men hun lavede jo en CD, en helt fantastisk CD, for over 2000, Both Sides Now. Og der synger hun en jazzstandard. Ja, meget ældre, Both Sides Now. CD'en, der udkom en CD der i år 2000 med nogle forskellige romantic music, og blandt andet den, vi skal høre nu, som hedder At Last, og den er smukt arrangeret af Wynns Mendoza, og spillet, eller det er London Symfoniorkester, der spiller. Ja. Yes. Nu kommer det. My love has come alone. My lonely days are over. Life is like a lovely song. Oh, at last, the skies above are blue. My heart's wrapped up in clover. Ever since the night I looked at you, and found a dream that I could speak to, a dream to call my own. I found a thrill, press my cheek to feel like I have never known. Oh, when you smile at me, that's how the spell was cast. And now here we are in heaven. I found my love at last. I found a dream that I could speak to, a dream to call my own. I found a thrill to press my cheek to, feel like I had never known. Oh, when you smile at me, that's how the spell was cast. And now here we are in heaven. I found my love at last. At last. Fortolket af mange, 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 men her er en meget smuk udgave. London Symfonikerne var det, og så Joni Mitchell, At Last.
Men Vivi, før vi skal i gang med det næste indslag, så skal vi lige høre, hvad er det, du så går og pusler med for tiden? Fordi nu står der Christmas på menuen, og jeg ved godt, at det er kun midt i oktober, men de er da allerede begyndt at pynte op med kaner og julemænd, både i byggemarkederne og ude i supermarkederne. Hvordan laver du det? Hvordan har du bygget det op? Lige de her tre ting, som jeg er ved at lave, eller tre kompositioner, jeg er ved at lave for børnekor, dem indspiller jeg i et studie hos en, der hedder Jakob Blok, en filmkomponist, som jo har et mega stort lydkort. Og det her, den her komposition, der har jeg jo indspillet stemmerne på keyboardet. Ikke? Og det er børnekor, det er klokkespil og orgel. Man kan selvfølgelig ikke få teksten med her. Det må man vente til live. Ja, ja. Og var det det med svømmehallen? Ja, det er svømmehallen. Ah, ja, ja. Okay. Og den hedder altså Christmas Night. Ja, så det vi skal høre nu, er det så et færdigt produkt, eller er der stadigvæk lidt, der ligger og Det er kun en skitse til det, okay. vi øver til. Ja. Det er det. Det skal selvfølgelig være musikere, når det er rigtig koncert, men altså i svømmehallen, det bruger vi bare som en øvning. Selvfølgelig. Ja. Så her kommer der altså, og hvis man har badekar derhjemme, så kan man jo hoppe op i karret og ligge og plaske rundt til det, vi nu skal høre. Ja, så får vi også aktiveret lytterne på den måde. Vi skal høre Christmas Night med børnekor og klokkespil og orgel. Og Vivi, så lige efter det, jeg ved, du bliver her lige lidt endnu, og så skal vi så høre noget med ny jazzklub, der åbner i København. Det kommer vi til lige om lidt, men først Christmas Night. Thank you.
Christmas Night med Vivi Grøns kor og orkester, kan man godt sige.